Hvis alle sammen, i dag der skal vi hjem til Liva til Horsens, fordi i morgen der holder mig, Liva, Jasmin og Ida fødselsdag. Og der kommer alle vores efterskolevenner, og det bliver bare så hyggeligt. Så kom med. Okay, vi skal snart afsted, forhåbentlig. Det kommer jeg jo at vise. Ej, men det her, det er sådan alt, hvad vi har købt. Vi har lidt til jungle juice her. Noget saft. Noget kander. Og så har vi bare en masse sådan sodavand. Og nogle flasker vand og sådan noget. Ja, og sådan noget saftvand og du ved. Sådan, altså har vi også en stor saftevand. Ja, og vi har lidt flere. Så har vi en sirup her, den må jeg gerne vise. Der er ikke noget alkohol i her. Der er der ikke noget alkohol i, den må jeg gerne vise. Så ja. Det er egentlig bare sådan, hvad jeg har købt ind til. Jeg har selvfølgelig købt det for andre og sådan noget, men det bliver spændende at se. Jeg skal, ja, og så tager vi stadig med. Okay, så jeg har rykket alle tingene herude nu. Og jeg dyner herom. Der. Og så min mosters kæreste, hun kommer og henter mig lige om lidt, og så kører jeg mod, så kører jeg mod Horsens. Jeg skal se alle mine venner igen. United igen. Ellen, hun kommer ikke. Nej. Fuck dig, Ellen. Hvis du ser det her. Fuck jo. Er det faktisk noget? Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? Hvornår har du sidst været op til? Må lige at Ida det. Jeps, Frida, hun er kommet nu. Hvad så alle sammen? Jeg ved ikke, om man kan se det. Vi har lige spist aftensmad. Very delicious. Very delicious. Yes. Dinner! Ten Ja. out of 10. Nu ligger vi her, fordi der ikke er plads. Hvorfor ligner vi en alien? Jeg ligner en alien. En enke. En alien, fordi mit hoved er sådan... En enke sådan. Jeg var gift, men min mand døde, desværre. Det er meget nice. Skal lige stretch. Jeg kan ikke komme ind. Det er sådan lidt tungt at få sin arme tilbage. Vi spiste pasta. Og Med kød. med kød. Og vin. Ja. Og vin, det var vand. Saftevand. Og min mage. Jeg elsker de her fuck. Det er virkelig en træls vinkel, fordi sådan alt det, sådan, det falder bare sådan nedad. Sådan. Ja, jeg føler for meget blod. Nej. Det var nu gør jeg. Nej. Nu skal vi snart. Det jeg forstår det ikke. Madrasserne. Det er bare spørgsmål. Og så måske se noget film. Det kunne godt være. The Adventures. Ja. Hej. Men, vi opdaterer senere. Yes. Hvad så alle sammen? Kom efter. What up, yeah. Alle sammen. Maja, hun er kommet. Maja, hun er kommet hjem til os. Altså, hvorfor skal de også hente Emil til den? Nej, det skal være sådan. Okay. Jamen, så kan han ikke bare gå til skylde igen. Så vi har lige været nede og sætte flag op. Ja, så de kan finde vejen. Og de har med sig bussen. De burde faktisk have været ved os lige nu. Men det tænker jeg er fint nok, de ikke er. Ja, det er meget fint nok. Så har vi tid til lige at... Det er jo everything. Men kan vi godt alle sammen sidde ved bordet ovenpå? Jamen, vi har trukket ud. Ja, vi har jo sat stole op, så der er 16 stole. Okay. Hvad så alle sammen? Vi har lavet faktisk jungle. Vi er lige bedre om Jungle juice. Vi har lige byttet om. Simon, hvis den er ikke så stærk, det smager dårligt. Det smager bare saft. Nej, juice. Det skal vi tage Der er på. noget, det kommer. Kom.
til at krølle Monas hår. Jeg tror faktisk, den er klar. Så det ikke skal være løgn. Og så smutter vi nederne bagefter, og så skal vi skifte ind. Så skal de andre lige også klar, fordi at jeg troede, de kom tidligere, så jeg bare var sådan klar derude. Men det kan de ikke, så jo. Det kan lige at du rende om herovre. Perfekt. Okay. Så. Vi smutter nu. Hvad så alle sammen? Er nogen, der har været til det? Jeg har. Nej, okay. Vi er i gang med at gøre os klar. Hvis man er til det. Jeg skal danse min mors arbejde. Hvis man er til det. Ja. Hold. Og så Alex og Mygge er på vej. Sådan coveret, eller bare selve? Eller i Det var coveret? sjovt. Okay. I sådan, hun har også gjort det på hende, som jeg også har. I sådan Ja. fodfarve. Så? Det er så fint. Vi venter på jer. Er vi klar? Er vi klar til at lave sådan? Skal vi bare drikke Very Delicious spiller brættespil. Hvad så sammen? Vi er i gang med at spille kongespil. Hvad så alle sammen? Wow. Vi har Mygge. Vi har Liva. Vi har Jasmin. Vi har Frida. Og vi har Ralle. Dragspil, ja! Vi er fucking i gang. Okay, nu. Prøv at høre den her sang. Nej, den her sang, den er god. I kender den godt. Kan du gå og jump dem? Kan du sådan lige hoppe over dem sådan? Prøv at se, mig og Ralle, vi er faktisk opfinderne af stabelelefant. Vi er ingeniører. Vi er fucking goated. Vi er opfindere. Men du er i gang med at manipulere. Den er fandme godt. Er det en fadøl? Kom nu. Hvad skal vi? Giver det en fadøl? Nej, okay, det var ikke en fadøl. Det var en Hvor fanden skulle dåse. du få fadøl hen? Jeg er fucking god til at hælde fad. Vi skal få Hvor skulle du få fadøl hen? Jeg var i gang med at snakke med Ralle. Fuck. Nej, men Smith, du stopper. Jeg kan ikke, du slår dem alle sammen. Hvad så alle sammen? Har du givet Christian et slag? Jeg har givet 2. Sig hvad så alle sammen? Ja, vi skal... Sig hvad så? Jeg slår dig igen. Hvad så? Vi skal vores... Hvad fanden var det til for? I need the rules. Vi skal... Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? Du skal spille kævle. Woo! Skal du have dit vodka? Hej. Så vi har Ralle. Det har I. Så har vi Jasmin. Og så har vi mig. Jeg har det også, Trond. Du må gerne filme. Og så kan du... Hvad så alle sammen? Og så... tager en pik i munden? Hvad så alle sammen? Velkommen til Bloggen. Woo! Okay. Navle. Jeg har aldrig leget med en pink dildo hele natten. Nej! Jeg er Sofus. Jeg er Rasmus Drik. Nej, Ja, sygt. Ej, hvor er du dum. Jeg skulle lige teste, om det virkede. Hvad så alle sammen? Og din hund. Kompliment nogensinde. Den går nu væk. Det var Simone, der ikke kom. Jeg synes ikke, I kan sige, så bliver ved med at sige sådan noget lort. Det her. Jo, fordi Liva, du er det mest fantastiske menneske nogensinde. Vi har banden her. Ej, jeg vil have set tak som. Du er den fantastiske person nogensinde. Og der er Jeg har ringet til dig. Klokken den er kvart i 3. Hold dit bøtte. Ej, hvor er Jeg det. slipper dig ikke. Prøv at tænke, vi skal snart sige farvel igen. fra Liva. Nej, det er min Liva. Bedst alle sammen. Vi er kommet hjem igen. Vi har ikke rigtig lavet en update i dag, fordi det gik lidt wild i går måske. Så jeg tror lidt, vi glemte lidt bloggen måske heller. Men det er selvfølgelig ikke en undskyldning for ikke at lave en dag.
Men vi vågnede klokken 9:30. Og så har vi lige været ved små. Og så ryddet op hele dagen, basically. Og så begyndte de første også afsted. Sådan 12-agtigt. Ja, og nu er klokken... Jeg har siddet... Eller jeg har sovet i bilen, fordi jeg ikke har fået en skid søvn. Så nu er klokken lidt over 3 eller sådan noget. 3:30, tror jeg, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige. Og jeg har bare sovet i bilen. Så nu er jeg kommet hjem, og tak fordi I så med. Husk like og subscribe, hvis I ikke kommer efter jer.